God aften og velkommen til den 11. time. I aftenens program er vi meget stolte af at kunne præsentere Danmarks største nulevende komponist. Hans navn er Per Nørgård. Han har komponeret over 375 værker. Sammenlagt er det 90 timers musik. Det er fordelt på over 200 LP'er og CD'er. Senest på den her CD med den engelske pianist Rolf Hein, der spiller Per Nørgaards værker. Per Nørgaard har modtaget et hav af priser. Nogle af verdens største musikpriser, Sonnings musikpris, Nordisk Råds musikpris, og senere senest den største af dem alle, sidste år modtog han Sibelius-prisen. I den nationale kulturkanon, der er han repræsenteret med sin tredje symfoni, som er et af højdepunkterne i hans enestående musikalske univers. Når Danmarks Radio en dag får sin nye koncertsal, så har man bedt Per Nørgaard om at skrive musikken til åbningsaftenen. På den aften, der vil folk opleve hans syvende symfoni. Det er en begivenhed, der ventes med spænding, for alle er enige om, at den aften vil gå hen og blive musikhistorisk. Velkommen til den 11. time. Tak skal du have. Per Nørgaard, du har færdiggjort den syvende symfoni. Som en af de eneste har du altså overholdt tidsplanen, og symfonien er klar til at blive opført, når koncertsalen en dag er færdig. Mm. Ja. Det er så det, der hedder en uopførelse. Mm. Ja, det er ikke noget med klokken at gøre. Det er altså en første opførelse. Det hedder også en verdens første opførelse, og sådan nogle ting. En verdens første opførelse? Ja, premiere mondial, altså world premiere på engelsk. Ikke? Ja. Uopførelse, det er lidt for meget et urmagerværkstedstemning, altså jord. Det er godt lige verdens første opførelse. Men mens vi venter på den verdens første opførelse, så kan vi her i den 11. time i aften have, hvad skal man sige, verdens premiere på noget af det, du har lavet, der aldrig er blevet opført for et større publikum før. Det er jeg meget spændt på. Ja. Hvad er det for nogle værker, vi kan præsentere? Altså som barn, der spillede jeg både klaver og komponerede, men især var jeg meget optaget af tegning. Og tegne dyr og mennesker, whatever. Men først og fremmest, så var jeg optaget af tegninger i forbindelse med hinanden. Jeg tror, jeg ligesom har foregrebet det at lave musik, fordi det er jo tid, det handler om i disse. Jeg kaldte det teknisk, fordi det er hverken tegneserier eller tegnefilm. Der var ingen animation. Det er en ny genre? Det må man sige. Den opfinder du, da du er hvor gammel? Jeg tror, jeg har været 11-12 år. På det her foto, der er du konfirmand. Mm. Hvad var du for en dreng? Altså, det er jo således, at vi alle sammen er i den grad bygget ind i den familie, vi fødes. Og nu ville tilfældet, at der var ikke ret mange jævnaldrende børn, for at sige det mildt. Så jeg blev meget genert dreng. Heldigvis havde jeg min 5 år ældre drengebror, Bent. Og ham trak jeg ret kraftigt på, kan man sige, for at underholde mig, altså og for at underholde verden. Vi havde et motto, som hed, det gælder om at er forvirre flest muligt, mest muligt. Ja, fordi I har nærmest det her tegnefilms produktionsselskab, der hedder PN Productions, hvor I altså laver de her tekniks. Ja, teknisk. Teknis. Der er ikke noget K i anden. Okay. Og de produktioner laver I sammen. Mm. Men du arbejder også meget alene med det på dit værelse. Der sidder du og tegner. Og det, du tegner, det er jo altså, hvad skal man sige, tegninger på en rulle. Ja, jeg tegner ikke på en rulle, men jeg tegner på en stor blok af karton. Ja. Og så laver jeg 4 billeder. Og så igen 4 billeder og 4 billeder, og så skærer jeg den ud. Som bliver sat sammen på sådan en rulle her? Til 12 billeder. Og så skriver du altså på dem, at der er nogle produktioner, der er 17 meter, nogle er 21 meter. Men den måde, det bliver vist på,
det er på sådan et episkop her, som jo er, hvad kan man sige, sådan et... projektions- eller forstørrelsesapparat, ikke? Jo, det er sådan en blanding mellem et lysbilledeapparat og et forstørrelsesglas. Ja. Nærmest. Nu sætter jeg lige strøm til. Fordi der kan vi lige prøve at vise, hvordan det foregik. Hvor blev det så vist henne? Altså nu sagde jeg jo i starten, at det ikke var blevet opført før. Der er jo nogen, der har set det. Ja, for ellers ville jeg ikke have et rigtigt produktion. Så ville jeg bare synes, det var noget pjat. Ja. Hvis jeg bare legede med det, uden at vise for nogen. Og min bror og jeg bare ligesom... Nej, det skulle være vældig velforberedt, ligesom dine udsendelser. Altså, der er store forberedelser. Og så samlede vi altså en lille familie sammen, der bestod af min far og mor. Og husassistenten. Og min... Jeg er nærmest blinde moster. Din blinde moster? Ja, Carla. Og min døve mormor. Nærmest døve. Plus min moster Mary og familiens intellektuelle lys, onkel Søren, boghandleren. Og så ikke flere. Og så kan man se, det er jo ret avanceret, fordi på tegnerullen, der er alt tekst så skrevet spejlvendt. Det var nødvendigt. Det jeg begyndte med, havde jeg jo ikke episkop i de første heroiske år, kalder jeg den. Altså, da jeg var 12 år, ikke? Der var det vist uden forstørrelse. Og det må være meget anstrengende for øjnene hos tilskuerne. Men hvis vi nu lægger første billede ind her, og måske dæmper lyset lidt, så vil vi kunne se, at det bliver projiceret op. Og der kan man så se din brors navn, Bent Nørgård. Og det er også sådan, at her i starten... at det her, der kan man se hans profil. Din brors profil. Ja, og på det følgende billede, min profil. Hvor der så også står, hvornår at produktionen er påbegyndt, og hvornår den er afsluttet. Der kan man se din profil her. Og så er det ret flot i starten, at den her ting, som handler om elefantungen, der kan man se, ja, faktisk noget, som også refererer til nogle af de ting, du senere har lavet. Altså, Jeg har altid følt mig dybt forbundet med kosmos, universet, altså også som barn. Og jeg var meget taget af, det var måske det, der satte mig i gang i Kiplings eventyr, at den sagde, at det startede med, da verden var splint og ny. Ja, det er jo det, vi ser her. Ja, det er jo helt rent, kan du se. Der er ingen forurening eller noget. Ja. Og det går jo igen i de værker, du også har lavet som voksen komponist. Ja, det er også fra uforurenede. Værker, ja. Luna og Iris og så videre. Hvor lang tid tog det der at lave sådan en enkelt tegning her? Det er meget forskelligt. Altså, der er tegninger, hvor jeg kunne være en dag om det, hvis jeg kunne smutte væk fra skolen. Altså få frit lejde fra min mor. Min far måtte ikke vide det. Okay. Nej, min mor kunne se, at jeg var lidt træt i ansigtet, så sendte hun mig op, ikke? Ja. Og hun forstod godt, at for mig var det først pligt, og så skolearbejde. Fordi det der var min pligt. Først pligt? Og så skolearbejde. Ja. Det var, synes jeg, var stort set. Så det kreative var det vigtigste? Afgjort. Ja. Og så har du sådan en, hvad skal man sige, en produktionsbog her med dit logo, PN. Mm. Og altså, så kan vi se meget præcise, detaljerede oplysninger om hver produktion. Både med personerne i de forskellige historier. Mm. Blandt andet Drudi Amok. Drudi Amok, en meget vigtig skikkelse. Ja. Og så lagde jeg mærke til noget, fordi så har du, ja, det ligner nærmest stempler, men du har hen over produktionerne skrevet, må ikke opføres mere. Hmm. Man kan sige, at det var måske lidt for omhyggeligt at skrive det, for ingen af dem er blevet opført mere. Af nogen af dem, desværre, før i aften. Men du er 12 år, det er jo meget, en meget hård selvkritik over for dine ting, altså simpelthen sige, det her er ikke godt nok, det vil jeg ikke opføre mere. Jamen, jeg har altid haft meget hård selvkritik. Altså, jeg har også siden store værker, jeg har arbejdet på længere end nogle af de der op til årvis, har jeg trukket tilbage, hvis jeg ikke følte, at det var det, der svarede til mit hoved. Nogle af verdens største komponister, Ligeti og Stockhausen, giver dig på et tidspunkt en pris for et værk, der hedder Fragment 6. Det trækker du også tilbage. Ikke, det, ikke lige med det samme. Altså, det er jo ikke lige et øjeblik, de giver mig prisen, så vil jeg sørge ikke have det. Nej, de synes, det var fantastisk. Ja, jamen, det synes jeg også, da jeg skrev det. Og derfor har jeg ikke, ellers har jeg ikke sendt ind til Holland, hvor det var. Men da jeg så har hørt det et par gange, så blev jeg klar over, at jeg var ikke moden til den teknik endnu. Altså værket var det, der hedder præmatur. Det var for tidligt. Det var ikke rigtig modent. Men nu skal vi altså opføre
et stykke fra Elefantungen, og du har drejebogen her, som også er meget detaljeret med dialog. Og skal vi ikke starte ved tegning nummer 193? Og Elefantungen befinder sig altså ude i verden, hvor den vil meget, meget gerne vide, hvad krokodillen skal have til frokost den dag. Og den er indtil nu ikke truffet nogen, så møder den pythonslangen, som er snoet rundt om en stok. Ja, og vi kan se, at det er en ret speciel pythonslange, fordi den har en cigaret i munden og en stiv flip. Ja, og i hele taget ret arrogant udtryk, ikke? Jo. Det er jo almindeligt for arrogant. Hvad siger elefanten til pythonslangen? Jeg vil spørge den haveslange der. Undskyld, men de skulle vel ikke have set en krokodille? Og så noget at spørge mig om. Selvfølgelig er det. Jamen, kunne de så ikke sige mig, hvad den får til frokost? Det var et dunk. Og det kan man også se, at elefanten får simpelthen et slag i hovedet af pythonslangen og siger så. Ja, så siger elefantungen, det er mærkeligt, for min far har banket mig, og min mor har banket mig. For ikke at tale om min onkel bavianen, min tante strussen og min onkel giraffen. Og alt sammen for min umættelige nysgerrigheds skyld. Det er meget mærkeligt. Og så i stedet for at komme med et svar, som på normal prosa, så synger pythonslangen sin opfattelse af verdensgang. Og det er så dig, der har skrevet musikken til en sangtekst, som pythonslangen synger? Ja, og som min bror har digtet. Ja, skal vi ikke høre den? Det vil jeg meget gerne. Det er en begin. Ja. Og mens Per Nørgård går over til flylet, så skal jeg bare have styr på rullen her. Og så kører jeg hen til der, hvor sangen starter, og der ser vi slangen. Det der måske, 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 det er der ikke svært at se filosofiens essens. Ja, måske, at når vi er til, skyldes det lidt held, og så tilfældighed og spil. Det kan man se, siger nogen. Ja, måske. Andre siger, at evigheden kan man nå ved angst og beden. Alt, der tager sig rent tilfældigt ud, bliver givet os af en god. Jeg kan kun le og sige, måske de har ret. Ingen går galt, når man handler neutral. Jeg ligger på min plads, vel tilpas. Jeg lider ikke af nervepres. Jeg har jo den filosofi, at det der måske, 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 vil man lege med, må man finde sig i det. Meget flot. Tak. Det er jo så første gang, den er blevet spillet for et større publikum. Den er aldrig blevet spillet offentligt før, nej. Nej. Og titlen var altså det, der... Det, der måske, måske. Altså det, der måske, måske, ja. Måske. Altså relativistisk holdning, kan man sige. Ja. Intet går galt, når man handler neutralt. Det kender vi jo. Det er meget aktuelt i alle de tekster. Ja. En anden produktion hedder Kong Salomons fyldepen. Og den sidder du med drejebogen dertil. Og der kan man sige, på trods af, at du ikke er komponist på det her tidspunkt, så er der jo noder her. Ja, men jeg kunne godt skrive noder og spille klaver. Og vi ser, at den er 17 meter og 10. Ja, det er jo svaret med andre ord. 171 billeder, ja, af 10 centimeter. Og så er der dialog. Og også en sang. Det er her en meget gennemgående figur, kommer ind i billedet. Drudi Amok. Amok, ja. Ja, Drudi Amok er ligesom en hovedfigur igennem disse år.
Og så er der kommet nogle bifigurer omkring ham. Altså ligesom nogen, der supplerer ham, men det er ham, der er toppen. Ja. Han har en høj hat, hvor han kan finde alting altid. Ligesom i, hvad skal man sige, din opera, Det Guddommelige Tivoli, som du senere skriver, så er det jo meget, gakket og hvad skal man sige, grotesk og absurd noget af det, der foregår her. At forvirre flest muligt, mest muligt. Altså, vi kommer jo ud af en... Vi er midt i en forfærdelig krig. Jeg har hørt Hitlers stemme i radioen. Min naboskole er blevet bombet, og jeg havde ikke meget tiltro til den vogtende verden, som den var. Og min bror heller ikke. Så derfor, altså, måske man kan forvirre verden på en på noget positiv måde. Ja. Sådan at de flytter sig en smule. Vi kommer ind her med Drudi Amok og nogle andre figurer, hvor de synger en sang. Ja, de synger og danser, fordi det drejer sig om pjudipjat. Det er pjudipjat, ja. Ja. Det er en slags hane. Lidt pjattet hane, kan man sige, ikke? Men den er meget sart og følsom, fordi den har en fyldepindsamling, hvor han lige nøjagtigt mangler Kong Salomons fyldepind, for at han komplet fyldepindsamling. Og der hører så også den her sang til og dans, som vi skal høre nu. Den bliver sunget og danset af pjudipjat, Drudi Amok selvfølgelig, og Dr. Nalle, der er en måge med et usandsynligt skarpt næb, som han altid stikker i øjnene på folk, når han taler. Okay. Ja, han er ubehagelig fyr, men... Ja. Skal vi høre den? Ja, okay. Ja. Så du spillede simpelthen også til, når I så opførte den? Der var mange prøver, det skulle jo gå gelinde, ikke? Ja. Altså, vi havde jo den der skydedør i vores lokale, hvor flyet stod. Og så... Og blev det vist igennem en sprække, og så er der tæpper foroven for neden, for at magien ikke skulle gå tabt. Og så sad den arme familie også derinde. Så når du sad ved flyet, hvem sad så og styrede? Det gjorde min bror. Okay, det gør jeg så i aften. Tak, brormand. Kong Salomons ditter bak. Blev en verdens succes. Man dansede den i Irak og på Libanons sne. Man dansede den i Irak, Kong Salomons ditterbak. Fordi den var i, fordi den var å, fordi den var noget så god. Fantastisk. De dansede den jiggerbog i Irak. Ja, og på Libanons sne. Det var det, der gjorde den til en verdenssucces. Den var noget så i, noget så å, noget så bragende og god. Det var, kan man sige, reklame for vores egen lands dansemelodi, ikke? Men det må man have lov til. Det er nogle utrolige ørefaldende melodier. Jeg har altid været optaget af at altså undgå noget, der ligesom var lidt levstegagtigt. Altså, jeg ville hellere lade være at lave noget, eller så trak jeg tilbage, hvis jeg følte, det var levsteg. Ja. Fordi på en eller anden måde, der er et præcist punkt, hvor en melodi finger. Ja. Som Jesper Lytsøft har sagt, der er ikke noget, der slår en god melodi. Det synes jeg er en flot sagt. Senere hen, hvad skal man sige, i dit voksne liv som komponist, har du fået masser af anmeldelser. Fantastiske anmeldelser. Mm. Det var din mor, der anmeldte de her værker. Og min far, altså man kan sige lidt på skub, jeg skubbede lidt på. Ikke? Hvad sagde din mor om dine ting? Hun er jo meget venlig dame, ikke? Så hun var meget glad, altså synes Drudi Amok var den morsom. Det var et show, hvor der var fem forskellige teknisk. Og Drudi Amok synes hun var meget morsom. Og Dr. Nalle, han synes hun var en rigtig modbydelig fyr. Men han kom der heldigvis også galt afsted til sidst. Men den lille pige med svovlstikkeren, der skrev hun meget lakonisk, for det var en ærlig dame, ikke? Så skrev hun, hvor var den lille pige med svovlstikkerne dog grim? Det var en meget hård anmeldelse. Ja, synes jeg også. Den er også trukket tilbage, så må aldrig opføres mere. Et af de mest fantastiske værker, synes jeg jo, er
Thors rejse, som vi har på den her rulle. Og det er fordi, at der gør du virkelig noget helt utroligt. Altså, man skal jo tænke på, at du er en lille dreng på det her tidspunkt. Som samarbejder med en 5 år ældre bror. Ja. Men jeg synes, det her er meget før sin tid. Fordi, altså, Thor fra den nordiske mytologi lander i New York sammen med Loke. For at se, hvordan tilstanden er på jorden. Det er meget fornuftigt, sådan set. Ned i et radiostudie. I New York er også Sartre. Han er på besøg der, ikke, med sit bælleøje. Altså, og også en cigaret, kan man sige. Han minder lidt om Pythons slange i virkeligheden. Jo, men det er altså guden Thor, der møder Sartre i New York. Ja, og han møder en meget voldsom amerikansk forretningsmand, Smith. Men det er jo meget, meget eksperimenterende. Og jeg synes, i forhold til al den science fiction, man kender i dag, at det her er jo langt forud for sin tid. Det er meget avanceret. Det tænkte jeg ikke på dengang. Hele, jeg levede i den. Hele New Yorks befolkning ender på et tidspunkt på sindssyge hospital i den her historie. Ja, det er meget beklageligt, men altså, de lagde selv op til det, kan man sige. Vi kommer ind på et tidspunkt på filmdirektørens kontor. Det er ham, vi ser her, jeg tror. Er det ikke filmdirektøren med cigaren? Jo, det er sådan lidt Metro-Goldwyn-Mayer-figur, som jeg har set i aviserne. Der ligger en mand på gulvet foran hans skrivebord og tigger om et job. Ja. Pludselig ser vi Thor på filmdirektørens kontor. Og ind ad døren, mens Thor sidder i møde der, træder så den her forretningsmand, så kommer fra det firma, der hedder Smith and Johnson. Det er tit, at man har flere brødre og sådan noget, ikke? Så hedder det Smith from Smith and Johnson. Hvordan fandt du på det navn? Men det ligger så dejligt rytmisk i det. Altså, hvis nu havde kun været én Smith, det havde ikke været særligt. I'm Smith from Smith and Johnson. Det går ikke. Men alle de her indtryk, der er filmskuespillerinder, der er radiostudier, der er fantastiske tegninger af Manhattans skyline. Hvor? Du har jo ikke fjernsyn. Nej, det er fantasy. Hvor får du alle de indtryk fra? Altså, jeg var en ivrig avislæser, hvilket gjorde, at min barndom, da jeg var 5-6 år, var ret helvedesagtig, fordi jeg gik ned om morgenen og læste Berlingstiden, som mine forældre holdt, og der stod jo, at verdenskrigen nærmede sig. Det er en frygtelig oplevelse for en lille dreng, ikke? Så derfor var jeg jo også mættet med billeder, både af eksplosioner og folk, af Sartre og så videre. Jeg var meget nysgerrig, og Bent hjalp mig også. Ja. Og så lavede du altså de her helt utrolige historier, som indtil i aften har ligget gemt i en kasse, og du har ikke set på dem i 63 år. Ja. Men det, der er utroligt, det er, at på trods af, at du ikke har opført de her siden dengang i dine forældres stue, så husker du det jo meget klart. Der er ikke noget, der slår en god melodi. Det vil sige, hvis det ikke har været melodier, der fængede, ikke? Altså, der er sikkert melodier, jeg ikke kan huske i det her, men altså, der er en del, der bare ikke forsvinder, så længe jeg er her. Så længe jeg ikke er gået ud af tiden. Skal vi lave den tredje verdenspremiere i aften? For Smith. Og det er jo så altså forretningsmanden, Smith, der synger sin melodi. Han er hårdkogt, men også munter, som amerikanere tit er. Ja. Vi kan se på rullen her, at filmdirektøren med cigaren i munden, de forhandler om en kontrakt. Thor er involveret, og der bliver slået i bordet, og lige pludselig så bryder Smith ud i sang. I'm Smith from Smith, Smith, Smith and Johnson, and I am here to sell you goods. Time is money, life is funny. Help yourself, så hjælper Gud dig. Hjælp for dig selv, så hjælper Gud dig. Hjælp dig selv, så hjælper Gud dig.
Og et ret fantastisk billede her, hvor en utrolig smuk filmskuespillerinde taler med en meget elegant herre. Jeg tror, det er Veronica Lake, der har spyttet lidt i min hoved. Ja. Eller kom hun først frem efter verdenskrigen? Jamen, det var jo også lige efter verdenskrigen. Det var hende med det der raffinerede hår, der gik ned over det halve ansigt. Ja. Blondine. Det sidste, vi skal gøre i aften, det er faktisk at kombinere noget af det, du har skrevet som voksen komponist, med noget af det her, du har lavet som dreng. Og i slutningen af Thors rejse, der altså New York eksploderer. Mm. Thor bryder ud af sindssygehospitalet og tager op til Valhall. Og så sker der noget af det, som også er sket i dine værker som komponist. At vi kommer altså ud i universet, ud i kosmos. Og der har vi så valgt i aften, at du spiller en melodi til, som oprindeligt ikke er skrevet hertil. Mm. Jeg skrev den til min søn Jeppes fødsel i 1959. Hvad er det for en tekst? Det er en tekst af Johannes V. Jensen med mange vers. Jeg vil bare måske synge et par af den. Du skal plante et nejfrøvl, mit løv, mit lille træ, grøn dig, gro i mit læg. Når jeg nævnte, at du skal plante et træ, så er det fordi, det er en anden sang. Det er den ene sang, jeg har drømt, og næste morgen kunne jeg huske den. Og så fandt jeg en tekst af Piet Hein, som passede med den der underrytme. Siden er det blevet min mest sungne korsang i Danmark. Okay. Så det var bare en lille parentes. Ja. Men det vi skal høre nu, det er jo altså så slutningen, eller det vi skal se er slutningen af Thors rejse med din godnatmelodi til. Mm. Lad os se, hvordan det folder sig ud. I søvn, alle små fugle. Højt i din top skal ørn made de skrigende børn. Gynger ham i grene, synger ham i søvn, alle små fugle. Tak fordi I så med, og godnat.